Så kom vi til Bjert. Nu er vi lige herude og kigge lidt. Og der ligger temmelig mange sommerhuse. Der er han. Mere stille. Jeg kan se nogle hus der hernede. Rigtig lækkert herude. Dejligt varmt. Der blæser det ikke ret meget. Rigtig dejligt. Det er jo fint vejr at tage på tur i dag, jo, når man ikke lige skal lave noget andet. Kan man se flaget på Skamlingsbanken. Hun sagde også i nyhederne i går, at man skulle huske at få solcreme på i dag. Ja. Så er noget ved Binderum Strand. Der bliver lige tid til en lille is, inden vi smutter videre. Og jeg er også dejlig stille. Nå, de skarpe er i. Så kommer vi til Skamlingsbanken. Vi vil lige lave en lille bremsespor. De går hu, hej og tjubang, når vi er på tur. Det er med ordentligt trin heroppe, da. Der kan man se vandet. Og de her hejsflaget, fordi vi kommer. Hvor pænt er dem. Hvor har de restaureret den her? Den er fuld af huller. Den er jo fuld af huller. Den her vej, men kan du se hjem? Af dem og hejsflaget.
kan man se. Lillebæltsbro. Til Fyns land. Og så kom der en mand. Ja, så sagde de flat ned nu. Godnat, og tak for i dag. Man skal ikke gå baglands ned, og jeg var lige ved skvat. Ej, den er flot udsigt. Jeg tror ikke, jeg kan få lov til at bygge et hus her. Hvad er der hernede? Se, om den kommer først ned. Nej. Jeg tror, du var bremset, de svigter i dag. Det gjorde de ikke på bilen. Orla. Lehmann, Karl Plow og M. Goldsmith. Den 4. juli 1844. Grundtvig. Jeg ved ikke, om man kan sådan få en fornemmelse af, hvor stejl det er, men altså, det er med at blive i sin sko her, der. Så kom vi ned uden at trille. Her ned i en hul. Og for grønne sokker. Johannes Clausen. Ja. Jeg troede snart, at der kom nogle flere. Det gjorde det også. 18. maj 1943. Hjort Lorentzen, han vedblev at tale dansk. Laurits Skav Drevsen. Og ordet, det er guddoms underværket. Det er folkekendemærket. Jo da. Her er der heldigvis nogle brosten på. Herned. Så bagefter, så går det opad. Og der er der heldigvis trapper derovre. Nå, vi ses, når vi kommer helt ned. Hallo? Hallo? Der. Jeg kan vide, om det er helt derinde, at det der er en opera, når vi synger det. Ja. Det er helt nok værd til det. Jo, men jeg kan da huske. Nå. Nå. Det er så. Der, vi kom fra. Jamen, er det noget mere? Der er noget, der skal vi ikke ned. Det ved jeg ikke. Altså, godt være, jeg jublede over, at der var trapper her, men de går nok ikke særlig rart at gå på. Der var lige en bænke undervejs. Puh, ja. Men fuglene synger.
Og vi andre, vi puster. Fordi nogle af trinene, de... Jeg ved ikke, om I kan se det, men... Jeg ved ikke, om jeg kan kalde det trin. Eller ikke? Nå. Det går en dag derude. Hvor det er derude. Nå. Nå, men det var ballet. Ballet? Ja. Nede i skov? Nå. Jeg gætter på, den ligger dernede, så... Yeah, vi kan se den. Vi er på rette vej. Ubi. Så det var ikke helt spildt. Jeg glæder mig faktisk ikke til, at vi skal op ad igen. Ja. Må nu nok have lov at sige. Bliver spændende. Hvilken tone, den kommer ud med. Ja, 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 ja. Mæh! Ja, da. Jeg mener heller, der er mere. Så det, hun snakker om, det er, at i førhen, der havde de opera herude, hvor du sad her på en stol. Nå, eller græsset. Og hørt opera hernede fra. Men... Ja, det var her, vi hørte opera. Nu er det kun forne, der hører opera. Muligvis. Hey, hvorfor gik I, når vi kom? Det kan ikke være bekendt. Kom med hen. Kolden Kommunes naturpleje. Dyrenes eje. Nå? Vi siger tak for i dag, herude fra Skammelsbanken af. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Så ses vi igen en anden gang. Ha' det godt så længe. Hej hej. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Nu er det slut. Of the cigarette flame, good old bittersweet you, still full of spite, but with a different name. So
not working, my shadow's returning. Without hope, a ghost. Purple.